I dag der er vi så i Greveskoven. Det er faktisk en meget fin lille skov, som man jo kan følge vokse op, fordi de første træer blev plantet i 2006. Det er et projekt, der fortsætter. Man bliver ved med at plante træer, man bliver ved med at udvide det. Og altså i starten tænkte jeg, det var sgu kedeligt, men det er faktisk et meget dejligt område. Hun er så selvfølgelig vilde med det, fordi ja, der lugter nok mange spændende lugte her. Vi startede fra en lille bitte, ja, man kan dårligt kalde det en parkeringsplads, men hvor vi kan parkere bilen. Den ligger på hovedvejen mellem Greve og Roskilde. Der kan vi godt lide at starte, fordi det er der, hvor der er kortest at køre til for os, når vi bor i Tune. Jeg læste lidt om skoven. Der er 27 forskellige slags træer her, altså sådan arter. Og det meste af det er løvtræ, men som man kan se her, så er der jo noget nåletræ også, som er plantet af hensyn til de vilde dyr, tror jeg. Så de har noget at gemme sig i. Ja, det er vigtigt, at vi fortæller, at vi har været her. Det er det. Det, der også gør skoven dejligt, det synes jeg faktisk er det her med, at man sådan har udsigt. Der er nogle store områder, der ikke er fyldt med træer. Så man får sådan en... man kan få lov til at se langt. Det kan faktisk være meget rart. Nu er det søndag den 1. december, og vejret er jo nogenlunde uden at være prangende. I går var det meget bedre, der var vi i Hedeland, men uden kamera. Anne, hun er i Roskilde for at sælge keramik og løbebinding, og så nogle fuglefod, nogen til apil, hun har lavet. Det virker som om, at folk de er ramt lidt af Putin og Trump og dårlige nyheder. Og jeg synes, det gik bedre med at sælge noget til sidste år. Nu kommer der en løbende. Så skal vi passe på, at hun ikke bliver overfaldet af nogen hunde. Ingrid, kom herover. Kom. Her, kom. Og Molly, kom her. Hun skal have lov til at løbe fint forbi. Rolig, rolig, rolig. Ikke noget med at gø eller noget. Det er meget travlt. Her er vi også lidt åben land. Nu kommer vi snart ind i noget mere tæt skov. Så man kan godt se, at det her skov er jo ikke fra 2006, det vi ser her. Jeg tror ikke, de træer er meget mere end... De har ikke stået der meget mere end... Måske 12 år, vil jeg sige. Naturstyrelsen skriver at på deres hjemmeside, at det også er både for at beskytte et grundvandsreservoir, som åbenbart skulle ligge hernede under, men også for at kunne lave bæredygtig skov. Og hvis man så kigger lidt på det, så virker det jo lidt sjovt, synes jeg, at træerne står så tæt. Fordi altså, nu har vi bøgetræer der, kan jeg se. Og altså, der er jo ikke ret mange af dem, der vil nå at blive til noget, du kan lave bøgepaket eller noget som helst af. Hvad siger du? Er du sulten? Så her, jeg har der lidt. Se Molly. Molly. Så kan du lige få lidt at spise. Molly og Ingrid, det er jo Molly og moren, og Ingrid her, vi ser der, hun er datteren. Og de er vidt forskellige. Molly er meget forsigtig og kan godt være lidt utryg ved at gå steder, vi ikke har været før. Her har vi så været masser af gange, men det, at vi kun er os tre, og vi ikke har vores frue med, det gør det jo lidt farligt. Til gengæld så har Ingrid det problem, at hun er bange for hunden, fordi hun er blevet overfaldet engang. Så
Det er så også det eneste, hun er bange for. Altså alt andet, der kaster hun sig bare ud i det. Men når vi møder en hund, så bliver der ballade. Kom her, venter. Venter. Så gå ind til siden. Hej. Så er vi kommet til noget granskov. Det er jo dejligt her om vinteren, når der er noget, der er grønt. I modsætning til alt det andet, der bare står sådan helt vissent. Hvis man går og kigger efter det, så er der rigtig mange forskellige grantræer her. Nogle har, altså man kan se forskel på grenenes farve, og måske også på for eksempel den der har mange, hvor er det oppe af? Den har mange kogler, hvor der er andre, der ikke har så mange kogler. Men det er en skov, som spejderne bliver glade for, fordi der må der komme rigtig mange rafter ud af de her træer, fordi de står tæt. De står ikke bare tæt, de står meget tæt. Det sikrer selvfølgelig, at man kan lave lige brædder ud af dem. De vokser lige op næsten. Nu synes jeg, at I to er umulige. Man kan sige, at ude af de der 27 forskellige slags træer, der er, så er der jo ikke mange, man kan sætte navn på, desværre. Der er sådan lige egetræerne og bøgetræerne. Grantræerne. Og så grantræer, det er jo så en underart af sig selv. Har der været et dyr derinde? Ja. Et rådyr eller et dårdyr? Ja, det er nok mest sandsynligt, det er rådyr. Altså den yderste række der, det ligner kirsebærtræer, når man dømmer på barken. De har den der meget glatte bark. Det giver også god mening, hvis det er et sted, hvor man gerne vil have masser af forskellige dyr. Kommer der en cykel. Og en anden hund. Ingrid, kom, vi går ind til siden. Kom. Ja, det var godt. Hej. Kom, så går vi videre. Nej. Ingrid. Tig stille. Den er gået. Så man skal sige, de er jo ikke de mest velopdragende hunde. Men de går lidt derude, for de skal have det sjovt. Så at tvinge dem til at gå herinde ved siden af mig, det ville være lidt tarveligt, synes jeg. Fordi alt det spændende, det er jo ude i skovkanten. En af grundene til, at vi også er herude, det er, at når nu Hanne skal hjem på det der marked, så skal jeg ud og hente dem hende, og så skal de være alene hjemme, og det hader de. Så der er også kirsebærtræer her. Men hvis de nu er lidt trætte, så er det være, at det ikke er så slemt. Så kan man måske bedre finde ud af at lægge sig ned og sove. Ej, du skal ikke ned i vandet! Du bliver våd på tøjet! Hey. Nej, I skal ikke ned i vand. Det er ikke badetid nu. Når vi er oppe i Sverige om sommeren, så elsker de lige at komme ned og døbe fødderne i Mørumsåen. Man kan sige, selvom vi går i en skov, så kan man jo tydeligt høre motorvejen. Sådan den er 5-6 kilometer herfra. Købe op motorvejen. Men det er jo nok vilkårene, hvis man bor på Sjælland. Man kan også godt sige op i Sverige, hvor vi har sommerhus eller andet hus. Der hører vi tit det svenske luftvåben flyve hen over os. Hvad foregår der? Ingen, hvad foregår der? Hvorfor løber du sådan rundt? Har der været et dårdyr her? Eller et rådyr? Hvad er det? Så er der lige lidt en stribe åben land. Måske er det tænkt som en brandbælte, fordi det fortsætter her også. Men det er på en eller anden måde meget rart, at man ikke går ind i et sted, hvor man er sådan helt lukket inde. Her har vi så, altså man kan godt se, at vi har gået opad her, ikke? Og man kan se her, der er jo også en dejlig sådan fald nedad. Nede ved den skov, ved de grantræer, der går der køer tit. Men det sjove ved det er, at helt heroppe,
Der ligger altså en lille sø. Jeg ved ikke. Jeg tvivler på, at der kommer nogen og fylder vand i den. Men det render åbenbart ikke ned ad bakken. Vi skulle jo ikke have været herinde, piger. Hørte til læste også, at der er jo de her stier, som vi går på, der er anlagt. Men det er helt okay at anlægge trampestier, hvis der er et bestemt sted, man gerne kan lide at gå. Men jeg har gået rundt med de her to i vildnisset. Det er lidt besværligt. Molly, kom. Molly, der er ikke noget nu. Det kan være, at de kan huske, at vi har forsøgt at træne sporleg med dem, hvor de har søgt efter kyllingstykker. Det kan være, det hun kan huske. Jeg tænker, der må der være noget, vi har glemt. Men det var altså flere måneder siden, så det er sådan lidt besværligt at gå med 2 hunde, hvor den ene hund ikke kan komme hurtigt nok frem, og den anden har verdens meste tid i verden. Alting skal undersøges meget grundigt. Så der er en hund. Molly, nu kommer du. Nej, vi venter. Kom, vi venter, den hund er forbi. Kom du herhen. Du får lov til at undersøge noget mere. Kom, så kan vi godt gå videre. Kom. Ingen, nu slapper du helt af. De løber bare forbi. Nej. Se, de løber bare forbi. Ingrid, de løber bare forbi. Her til højre, der er blevet lavet sådan en helt ny sti. Men den fører op i noget bebyggelse, så man skal gå samme vej tilbage. Det gider vi jo ikke. Kommer vi til et sted, hvor der går køer om sommeren. Jeg håber ikke, der er nogen nu. De er lidt store. Jeg ved ikke lige, hvad de små grumsenumser der, de siger til køer. Kan I gå over der? Kan I vist ikke, vel? Ej, bliv her, hvis der er hånd. Kom her. Så holder I til jer til mig. Hold op med at hive. Bare følg med. Herind. Kom. Nej. Men det er et dejligt sted for køerne. Og en af grundene til det er her også, er netop for at holde de her åbne områder. Så det ikke alt sammen bliver til skov. Vi har også selv en eng oppe i Sverige, som er ved at gro til. Og jeg tror her i løbet af vinteren, der skal vi simpelthen ud og fælde alle de... Det er ikke store træer, men de er for store til for eksempel at tage med en buskrydder. Så er der lige sådan en fin mur. Jeg ved ikke rigtig, om det er bare nogle sten, man ikke rigtig ved, hvad man skulle gøre ved. Så har man lagt den der. Jeg bliver så sulten af at rette rundt i skoven. Meget imponerende det der hvidben, der vokser op af det træ. Normalt er det sådan nogle bitte, tynde grene. Det ser faktisk ret flot ud. Jeg stiger på et træ, jeg er så glad for det. Bliv her, og lad være at gå nogle steder. Der! Igennem. Jeg er lidt nervøs for, at de skal... Der er strøm i hegnet, og de skal få et ordentligt rap over snuden. Det er der ikke nogen grund til. Jeg tror... Skal du også? Ja. Jeg tror nok ikke, at det vi lige var igennem, at det er noget, der er oprindeligt skov. Det tror jeg er noget, der har været der i forvejen. Fordi de træer er nok mere end 20 år gamle. Så det er nok svært lige at sige, hvor startede det henne. Det ser lidt spooky ud, sådan så holder der en bil derinde. Og den er så ikke nogen nummerplader på. Jeg ved jo aldrig, om der sidder nogen fanget inde i containerne. Men der er regn for, så vi kan ikke komme derhen. Det er også svært, når man har 2 hunde med. Hvad siger du? Så jeg ikke lige, at du ikke skulle have mere?
Men det mente jeg åbenbart ikke. Nu kommer der mange hunde. Kom, skal vi skynde os forbi. Inge. Kom. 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 Ja. Rolig. Slap af. Vi skynder os. Kom. Kom, vi løber. Vi skynder os forbi. Skynd os. Ja, kom. Hende jeg kan ikke lige spørge andre hunde, så vi skynder os forbi. Kommer vi til T-kryds. Og man kan sige, at hvis man drejer til højre her, så sådan en kilometers penge dernede af, der ligger en parkeringsplads, som ligger ud til det, vi kalder Tåstrupvejen hernede. I Tåstrup kalder vi den Køgevejen. Så er der også en hundelejeplads dernede. Hundelejepladser er ikke lige ingen store, så vi går den anden vej over til vores bil. Kom, vi skal ind til bilen. Ja, vi skal ikke den vej i dag. Molly. Kom. Man kan sige, bare det er tørvejr, så kan folk nok godt våge sig ud i skoven, ligesom vi har gjort. Det eneste, man kan klage over vejr, det er, at man faktisk har taget for meget tøj på. Her har vi en hel række af kirsebærtræer. Ja. Det må der være nogle dyr, der kunne være glade for om sommeren eller om efteråret. Og her har vi lærketræer, der har spidt deres nåle. Ja. Der kan vi se den sti, vi kom af. Nu er det travlt. Den er også af. Ingrid, Molly, vente. Ingrid, vente. Kom, Molly. Og vente. Skal de så lige ind, der skal løbe forbi. Hej. Kom her. Nu skal vi hjem. Jamen, så er vi kommet hele vejen rundt. Skal vi kigge? Okay. Så er vi kommet rundt, og vi har set Greve Skov. Og det har taget 1 time og 2 minutter, kan jeg se på mit kamera. Og jeg siger tak til alle, der kiggede med. Og husk, at man kan abonnere. Og jeg er også glad for at få et like. Dygtig! Søge! Der kom du til enden! Dygtig! Dygtig pige! Det var flot!